Double A! Nu Plekos køkken starter i dag. Ja, og vi skal lave noget, der hedder ratatouille, eller hvad? Nej, det hedder tortellini. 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 Og jeg har fået inspiration fra en, der hedder Jonas, min gode ven, Otmos. Ej, det bliver... Hov, pas lige på med kniven, altså. Ja. Han er italiener, han laver rigtig god tortellini. Vi har forberedt lidt hjemmefra, vi har været ude at købe ind. Og jeg tænker, først så starter vi med noget avocado, noget forret. Og jeg har jo taget min hasaki-kniv med. Jeg har taget min rafrat-kniv med. Rafrat. Kigger bare, at vi starter med at lave noget avocado forret. Og husk, vi skriver opskriften nede i kommentaren. Og jeg vil lige sige, det er en lille konkurrence om, hvem der laver sin bedste forret. Nu, bedste avocado, kom så mand. Nej, altså det skal gå stærkt. Uha. Yes. Uha. Sådan der. Uha. Hvad får du den der nye kerne ud? Vi skal lave sovs. Ej. Nej. Albert, peber i. Masser af peber. Salt. Vi elsker salt. Hvad den ser fræk ud. Ja, den ser rigtig fræk ud. Jeg giver lige dig nogle rejer. Kokke, de hjælper hinanden. Jeg vil lige have lidt mere. Lidt mere rejer. Hvor meget skal du have? Bare lidt mere. Ej. Uha, det ser godt ud. Det er simpelthen nogle Plekos køkken. Nu hvor vi har lavet vores forret, så tænker jeg bare, at vi sætter det på køl og går i gang med vores rigtige ret. Så er vi tilbage igen, og vi laver hovedretten nu. Nu skal vi lave den rigtige ret. Og hvad det hedder, Anton? I tortellini. Torturere, Anton! Har du set barter? Så er det barter. Skal vi fortælle, hvad der skal være i retten? Yes, det skal vi vel. Der er noget fløde. Og så skal der være noget champignoner. Skal der være tortellini-pasta? Og så skal der være bacon. Men Anton, du tænker sikkert, at vi kun skal have det der tortellini. Vi skal også have lyserødt pasta. Hvorfor det? Det er jo ikke en helt ret. Det er pasta italiensk, og lyserødt gør det fancy. Det er 40% rødfrugter. 40% rødfrugter, så er vi sunde, Anton. Og vi skal selvfølgelig ikke glemme den hemmelige ingrediens, der er granatæblen, der får retten til at smage helt vildt godt. Den har Jonas sagt er meget vigtig. Hvad? Det er muskatnød. Hvad så, Jonas? Du kan ikke proppe sådan en frugt ind i en pastaret. Du skal bruge muskatnød til det. Altså, hvad laver Jonas her? Det ved jeg ikke. Hvad laver du her, Jonas? Altså, jeg skriver til mig, at det skal komme hjælpe. Ej, det har vi sgu ikke brug for. Jonas, sæt dig lige bag, så kan du hjælpe os ud i køkkenet. Kan vi ikke godt bruge granatæbler? Nej, det kan man ikke sige. Jo, Jonas, vi bruger granatæbler sådan, at det er vores ret. Skal vi skære det, Anton? Ja, det skal vi. Jeg har aldrig faktisk på at skære sådan en granatæbler. Nej, vi skal vel bare have noget hvidløg. Og også mig. Lad være. Mig. Ej, det skulle du over det hele. Yes, så er jeg for skåret hvidløg, Anton. Ja, der var det godt nok ikke så meget. Men hvis vi skal skræmme vampyrer væk, er hvidløg vigtigt. Prøv lige, Anton, nu prøver vi lige noget. Nu leger jeg er vampyr med kniv, så prøver jeg lige at stikke hvidløg i mit hoved. Kunne du se, Anton? Vampyrer, de bliver bange for hvidløg. Jamen, så tror jeg, alle tallerkenerne er klar, Anton. Det tror jeg også, ja. Så skal I bare ud og få stegt alt. Skal du bare stege nu, Jonas? Ja, I skal stege løgne og champignon og bacon. Kæft for godt, Jonas. Og du har bare styr på den her opskrift. Ja, du er også fra Italien, ikke? Ja, vi bare laver det hele tiden. Altså. Yes, så er vi klar, Anton. Yes, vi skal bare... Jeg tror bare, vi putter bacon på først. Nej, altså, vi skal lige huske, hvilken ingredienser skal der i? Først skal I have noget smør i. Så er der smør. Der. Okay. Så skal vi bare have nogle knive. Yeah. Og mig, Anton, altså det er jo første gang, vi sådan rigtig laver mad sammen. Vi laver aldrig mad, vil jeg sige. Aldrig mad. Jeg er sygt dårlig til at lave mad. Så. Så er vores iPhone-kamera, Anton. Det ser det godt ud. Tror du, det bliver godt, Anton? Jeg tror, det bliver pisse nice, mand. Gør vi det rigtigt, Jonas? Nogenlunde. Yes. Men Anton, hvad kan jeg lave, mens du står og laver det der? Men du kan hakke en løg. Hvorfor skal jeg hakke en løg? Nå, men det får du at vide, hvad. Skal vi bruge løg i retten, Jonas? Nej. Jo, men tror mig, det er til sådan noget finish touch. Jonas, du stoler altså lidt mere på Anton, ikke? Og det vigtigste, når man laver løg, det er faktisk, at man passer på ens fingre. Man skal lige skylle dem. Nu skal jeg have kraftet med løg, ligesom de gør i en mozzarella. Ej! Ej! 4! Så skal vi bare lige have noget grisetarm på her. Jeg tror, det bliver en rigtig lækker ret. Kan jeg bruge mit rækker sammen i hånden? Skal jeg rækker sammen i hånden? Jeg har bare hakket en løg. Ikke løg nu? Nej, de ser ikke fint nok. De skal være meget mere fint her. Okay. Vi hugger løg. La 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 la. Vi hugger løg. Kom nu, Anton! Ja. Går det godt over ved bacon, Anton? Det er så godt. Ja, men jeg tror, det bliver mega nice her. Det ser virkelig lækkert ud. Jeg står bare lidt over, at vi skal tage fedtet fra. Nej, Anton. Der skal meget fedt i. Jamen, det er ikke... I Italien, der laver de fedt. Jeg går over og skærer løg, og så lader du fedten lige. Så hakker du lige nogle løg. Ja, så lader du fedten lige. Der har du større løg. Jeg synes, det er pisse, at han laver mad med Albert, fordi han tager altid så useriøst. Man kan ikke stå og være seriøst i køkkenet, hele tiden er bare sådan noget rod. Og så var der så fedt i maden, hvad er det? Det er fucking ulykkert jo. Altså, jeg får altid lov til at lave det sjovt, så står Anton og hygger derovre med maden. Prøv at kigge, jeg får bare lov til at skære løg. I skal bare, jeg græder ikke, fordi at Anton får lov til det der. Jeg græder, fordi jeg skærer løg. Og det gør jeg rigtig med. Jeg kan ikke, altså jeg kan ikke. Albert, skal du lidt mere? Jeg går ud og tager en pause, jeg kan ikke. Jeg kan ikke.
helt ærligt skal vi ikke bruge løgnene. Det er bare fordi, jeg er så pisse dårlig til at lave mad, så jeg gider ikke have mig til at stå i køkkenet. Og kan du ikke lige række med fluen? Det er ikke på grund af løgne, jeg græder, altså. Tag den bare lige. Så er der altså også løgkasser. Altså, må jeg ikke bare få lov til at stå og røre lidt? Nej, altså en gang. En gang, så skærer lidt løgne, så får lov. En gang. Lad mig, jeg siger, at jeg får 10 sekunder. 10 sekunder i. Hvad fanden er du gang i? Der skal sgu da krydderier i, altså. Du skal putte nogle ting i, jeg ikke har sagt det nu for helvede. Du skal rundt og lide løg, mand. Du skal ikke bare putte alt med det pisse i, der ikke skal i for helvede. Den går af, sådan. Jeg tror ikke, den er ved at være færdig. Det eneste, vi mangler nu, det er bare at putte tortellini i, og det der klamme lysebrød pasta. Og pink pasta, husk det er rodfrugt. Det ser ikke så lækkert ud. Kig, altså, det ligner sådan noget farvekridt. Ja, det ser ikke så lækkert ud. Der er der pasta. Jeg skal simpelthen lige tage lidt ud. Ja. Så er der heksegryde. Hvad sagde jeg sådan? Går det godt? Ja, ja. Den er der. Hvad har du lavet? Hvad siger du? Hvad har du lavet til min tortellini? Jeg skulle da have brugt en blå frugtfarve i. Det er sgu da for klamt. Hvad fanden har du lavet? I Italien, der er der sådan noget lidt børneforstand. Skal vi ikke bare tage det af, så siger vi vandet på? Jo, er det færdigt, Jonas? Ja. Det er færdigt, skal vi ikke. La, la, la. Ej, mand. Jeg tror, det bliver godt, det her. Altså. Men altså, skal Jonas ikke også have noget? Jo, det tænker jeg da. Skal vi ikke lige have? Jeg henter lige tallerkener, altså. Det er bedre bare at spise en pande. Dreng, jeg er dansk. Jeg skal have en tallerken. Og I vil ikke sige noget til mig, jeg ikke skal have en tallerken. Kan jeg ikke også få noget af det derovre? Jamen, du tager bare lidt. High five, altså. Jamen, så vil jeg have sådan noget sur mad, så smager vi alle sammen. Ja. Skal vi lige smage? Skål. Skål. Lidt lyserød pasta, færre og rodfrugt. Åh. Nå, Anton, vi har sgu da glemt det løg, jeg skulle skære. Jeg henter dem lige. Ja. Så hvad skal vi bruge til, Anton? Nu skal vi bruge til dine rapsinger. Du kan vildt være lidt løg. Ej, altså, nu kan jeg ikke spise min lyserøde pasta, jo. Du har lige stået og fået løg lige før. Altså, vi har glemt vores forret. Har jeg spist jer? Hvad har du? Jeg spiste den. Jeg har også spist noget. Men jeg tror ikke, at... Har du spist forret? Jo, den er du ude at skide, så spis mig lige også bare lige her. Hold kæft, hvor er ikke tavlig, mand. Ej, vi har egentlig lavet det ret godt, dreng. Og husk, folk derude, de kan finde opskriften nede i beskrivelsen. Og så kan I selv prøve at lave retten og smide billeder på Instagram med hashtag og nogle pækker til køkken. Så liker vi det i hvert fald på Instagram. Og folk skal huske at lave det lyserødt og blåt. Alt det bedste, drenge. Jeg vil lige sige ordentligt tak til Jonas for at have lært den her retten. Det er jo helt fantastisk. Krammer til Jonas. Noget her laver jeg også i Italien, gør I ikke? Jo. Folkedansen hedder Mi Piaccia. Mi Baccia? Ja. Yeah. Jonas, du lærer så meget italiensk. Fedt. Det har været hyggeligt, dreng. Det var mega fedt. Det har været dejligt at have dig med, Jonas, men nu gider vi ellers sgu ikke mere. Ej, okay, det er fair. Vi ses, Jonas. Ja, dreng. Men husk at like, hvis I vil have mere end nogle plebs køkken. Det har været så lækkert at lave mad. Det har været mega gældende at lave, og det er nice at lave mad. Husk hashtag og nogle plebs køkken. Skal vi så ikke bare sige farvel, altså? Jo, det skal du. Vi siger det på kokkermanier, altså. Det gør vi. Farvel. Farvel. Så ses vi næste video. Hey! Der er ikke nogen, der har lagt mærke til, at jeg har fået skæg, vel? Nej, godt. Fordi ja. At jeg åbenbart også kan få lidt skæg nu, så tænker han, at jeg skal have lidt mere skæg end min søn. Det er koldt herovre. Halli, hoffa! Yes, mig og Bertram, vi lige nu hopper op på Sten Bark.